Hej, jeg hedder Kim, og jeg er psykoterapeut. Jeg har lavet den her video, så du kan få en fornemmelse af, hvem jeg er. Måske går du og overvejer, om terapi kunne være noget for dig. Og så er det vigtigste faktisk, at du føler dig tryg. Hos mig kan du få støtte, hvis du f.eks. kæmper med uro, angst, fobier, vrede, lavt selvværd, selvkritik eller en følelse af tomhed. Eller måske det er noget helt andet, du tumler med. Jeg arbejder med samtaleterapi, traumebehandling og hypnoterapi. Og sammen kigger vi på, hvad der ligger bag dine tanker, følelser og reaktioner. Mit fokus er at hjælpe dig med at forstå dig selv bedre og skabe en forandring, der faktisk kan mærkes i dit liv. Jeg ved godt, det kan være svært at række ud, når man har det svært. Men du behøver ikke stå alene i det. Hos mig bliver du mødt med nærvær og respekt, uden at skulle præstere. Du er meget velkommen til at booke en tid hos mig.